Velkommen til vores videoblog. Jeg er en lille dværg, du vil dog. I dag vil vi godt snakke om at ikke at have tid nok. Fordi det er meget vigtigt som Du ved teenager godt, at have mig. tid nok til sig selv. Og bare have det godt med sig selv. Bare have tid til at sætte sig ned en lørdag og sige, hey, i dag vil jeg faktisk godt have en ene. Hvad med dig, Silje? Hvad har du at sige? Hvor har du meget tid til dig selv? Ikke i dag i hvert fald. Det har hun ikke i dag. Fordi at, sådan er det bare med alle de unge mennesker nu til dags. De har bare ikke nok tid til sig selv. Silje, hun skal bare nå hjem og i bade og have make-up på. Og Det skal du så ikke gøre. alt det der. Det er bare ikke godt nok. Unge mennesker, det er bevist, at 100% af alle unge mennesker, de er bare ikke Prøv at nok høre, tid til drengen han er sig syg i hovedet, du skal fucking ikke til over til ham. selv. Fuck helt over til ham. Tak for i dag. Fucking pussy.